Hej. Nej, jeg har overhovedet ikke tid lige nu. Jamen, jeg har jo sagt ja til det der sindede store shit show. Ja. Ja, jeg kommer. Sindet, det er bare fordi, det er bare fordi hele holdet står ved venter dernede, og vores første gæst er kommet. Okay, jeg kommer nu så. I aften vil du for første gang kunne opleve Sindet i det helt nye talkshow. Sindets store shit show. Byd velkommen til jeres vært, Sindet. Hej alle sammen, velkommen, tak. Fuck, hvor har jeg glædet mig meget til i aften. Det bliver så fedt. Det her, det er den allerførste episode af Sindets store shit show. Jeg er jeres vært, Sindet Ravn. Her er mit husband, Esben Viftrup. Ja, og her er mine kameramænd, Andreas og Andreas. Ja, og min producer Rosa selvfølgelig. Kom her. Ja. Og jeg er jeres vært, Sindet. Velkommen til. Rul titlen! Hej og velkommen. Vores første gæst her i aften er en succesfuld forfatter, skuespiller, producer, somi-assistent og instruktør. Hun har blandt andet vundet 3 Oscars og en lotto-kupon. Og så har hun blandt andet lavet musikvideoen til duoen Moritz Hørslev-projektet. Se med her. Selvom ingenting er kommet for at blive. Wow. Tag godt imod hende. Nana Nacy. Hej. Jeg kan sætte mig ned. Tak. Dejligt, du kunne være her. Hej. Hej, har det godt? Ja, det har jeg. Altså, ikke for noget, men mit navn det er faktisk Nana Nacy, og ja, jeg har ikke vundet nogen Oscars. Ja. Ja. Kan du fortælle lidt om din proces så? Som Ja. somi, producer, instruktør, forfatter. Ja, altså jeg har jo faktisk lige sagt mit job op som somi, så ja. Var det fordi, de ikke betalte dig? Du er jo en stærkt succesfuld kvinde. Men hvordan kan det være, at der ikke er nogen, der ved, hvem du er? Apropos succes, så den næste gæst, vi har med her i aften, er noget helt specielt. Nana, hun har jo ikke været alene om den her succes, fordi vi ved jo, at bag enhver succesfuld kvinde er der en underdanig mand med et stort gåpåmod. Så byd velkommen til Frederik Kørsen. Hej, Sindet. Velkommen til. Tak. Hej, Esben. Godt, så velkommen. Sidder du godt? Jeg sidder helt fantastisk, Sindet. Introducer dig selv. Tak. Ja. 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 Frederik. Fotograf. Frederik Kørsen. Ja. Så. Tak. Tag den lige lidt. Er det svært for dig at opretholde en tane? Ja. Det er også klart, når du lever i skyggen af Nanas store talent. Godt, så jamen, det har været hyggeligt at have jer her. Efter pausen, så skal vi have besøg af en ny gæst. Vi skal have besøg af en succesfuld mand. Han har lavet sin egen YouTube-kanal. Han har mange fans, og blandt andet blevet succesfuld på grund af sit kæmpestore ego. Men vi er ikke færdige der, fordi vi skal nemlig først have besøg af en Grammy-vindende musiker, Eskil, som kommer og spiller sin sang Stay Tuned. Reklamer. Giving up or getting in the car to take a ride in the blue convertible out of nowhere. You texted me, I believe in you, and it made
reklamer. Fucking lortereklamer. Så nu det er nu i live. Ja. Velkommen tilbage til Sindets store shitshow. Den her gang har vi besøg af en ny gæst. Han er en Grammy-vindende musiker. Eskild. Du må gerne. Tak. Du må sætte dig her. Ja. Okay, velkommen til dig, Eskild. Ej, tak. Er det dit efternavn? Hvad for noget? Eskild. Eskild. Nej, det er ikke mit efternavn. Nå, kan du Tak. fortælle lidt om din sang? Ja, Du må gerne rette dig ud mod publikum. den sang, jeg skal synge, den handler om den gnist, som man mister, når man bliver... der var lyd på der. Når man bliver voksen og går fra barn til voksen og sådan noget, så mister man gnisten inde i kroppen, og man mister måske modet og sådan noget. Så jeg har skrevet en sang til gnisten inde i kroppen, som man har som barn. Men man kan også godt finde den igen, når man er voksen. Og hvordan har du så gjort det? Ja. Hvordan finder man gnisten? Jeg tror, jeg fandt gnisten. Jeg tror, jeg fandt den. Jeg har egentlig fundet den, tror jeg. Men du er også lidt en outdoorsy type, så du ved, hvordan man holder gang i flammerne, eller hvad man siger. Ja. Nej, gnisten, den kan du finde, altså hvad du kan lide at lave. Altså der, hvor du kan mærke din krop og dit korpus. Det sådan, Hvad kan du godt lide at lave? Altså mig? Jamen, Eskild, hvad kan du godt lide at lave? jeg kan godt lide at... jeg er begyndt at samle på Duplo-klodser derhjemme. Godt. Skal vi ikke høre lidt Jo. om den gnist der? Jo. Rosa, kan du lige... The flowers won't bloom without the light. So that's where we go now. That's where we go now. I couldn't keep my eyes away, though it burned me on my forehead. Until this day I still feel the pain. Oh, the water don't mind, oh, the water don't mind soothing the pain of a child. So keep the light on, keep the light on. Tak. Dejligt. Ja. Du kan bare efterlade gitaren der. Nå, hvorfor siger jeg det? Nå, jeg tænkte. 37 fps er hvad du er. Den er helt galt for alle der ser. Bare ud på floor med mig. Tag et shot, jeg taler til dig. Han snakker 4 koder. Hør de blæser og tag en tår. Shut Simon, shut Simon. Shut Simon, shut up. Nu er vi lige, hvor han står. Hvor jeg står. Køb mig smad bare helt din sår. Giv mig noget. Shut Simon, shut Simon. Shut Simon, shut up. Den næste gæst, vi skal have i dag, Shutter Simon. Byd velkommen til ham. Mange tak. Ja. Tak, velkommen til. Det er mig, hej. Hej, velkommen. Sæt dig ned. Har I set min nye video? Cinematic Lots. Ej, sorry, det er dig, det handler om. Det er dig, det handler om i dag. Ja, det er jo dig. Ja. Vi skal lige have noget lyd på dig. Yes, det er så fint. Kan du... ja. Velkommen til, Shutter Simon. tak. Hvordan har du det i dag? Jamen, jeg havde det godt, indtil jeg kom ind på det studie her. Hvad fanden sker der? I har 3 kameraer, Ja. der bare står og laver lort. Nej. Altså, vi har 2 lamper her. Ingen af dem, altså det er spotlights, men de skinner ikke på os.
Hvor backlighten hen? Har du ikke set min nyeste video? Jo. I min nyeste video, de kigger ikke engang på, what the fuck? Okay. Skal vi lige se et klip? I min nyeste video, der snakker jeg om, hvor vigtig backlighting det er. Se den nu. Skal vi lige se et shot af Simons klip? Første hack. Det vigtigste tip af dem alle, det er selvfølgelig graden. Det går ikke, at du laver noget, der ligner en amatørfilm. Det skal ligne fucking Tenet. Og hvis du har brug for hjælp til det, så har jeg udviklet en specialiseret lotpack, der kan hjælpe dig med det. Så din klip, i stedet for at se sådan her ud, så ser de sådan her ud. Og vi er tilbage. Nu hvor du sådan prøver så hårdt, hvordan kan det så være, at der er stadig ingen, der kender dig? Jeg tror også, det handler også lidt om at være sådan... være lidt speciel, lidt ekstraordinær, ikke? Altså, det skal godt være lidt eksklusiv. Ja. Du skal ligesom gøre dig fortjent til at følge med på Shut Simon. Ja. Okay, men har du overvejet at lave noget originalt? Sådan, Teal and Orange er jo død. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Esben. Ja, så kan jeg spørge dig, hvad fanden laver du her? Altså, jamen, hvor mange ser det her? Hvor mange? 34. Og det er fandme flot tal, 1000. faktisk. Ja. Du kan jo vinke til publikum. 34.000. Men det er jo 33.000 af dem, det er jo så mine følgere. Altså, jeg har jo lavet 2 sange. Har du lavet 2 sange? Ja. Det er rigtigt, ja. Vi så jo den ene tidligere, inden du kom ind, faktisk. Nå, okay, ja. Ja. Der var ikke så mange, der klappede, men jeg tror bare, at folk lige havde set noget andet musik, og så er det sådan lidt hårdt for folk at gå fra en genre til en anden. Ja, man skal også lige passe på, at man ikke kan smide perler efter svin. Hvad fuck sker der heromme? Det er bare vores husband, Esben. Han giver ham en hånd alle sammen. Er du på DBA, eller hvad? Tak til Shut Simon for at have været med os i dag. Yes. Det har været fedt at have dig. Ja. Husk, Shut Simon, 23% rabat. Ja, tak for det, Esben. Det er fedt med noget musik. Og vi er snart tilbage igen med noget endnu federe. Tak Esben. Vi skal nemlig have Sindet anmelder verden. Sindet anmelder verden. Fuck. Velkommen. Velkommen tilbage til Sindet anmelder verden. Og verden i dag giver jeg 1 ud af 6 stjerner, fordi verden er noget fucking pis. Reklamer. Jeg var voldkold, klammer, lammer, rimelig fugtig, akvaduktig, som en klud med mukker, vandrer sokker, fyldt med lugt, de manglede varme og lyd. Følger, du har mit hjerte, der mellem bjergtop og norske hav. Foruden dig er hele min verden. Reklamer. Velkommen tilbage efter pausen. Nu skal vi have den næste ukendte, succesfulde person. Den her person vil rigtig gerne introducere sig selv, så lad os nu se. Her kommer han. Velkommen til. Du må gerne sætte dig her. Velkommen. Velkommen til mig. Ja, velkommen til dig. Håber, du sidder godt. Det gør jeg fandme. Ja, okay. Kommer du langvejs fra? For Ribe, og så for Esbjerg, Ribe igen, og så her. Så. Okay, og tog du toget? Nej, jeg løb. Jamen, velkommen til, og jeg håber, at du har det godt. Ja, sådan okay, tror jeg. Ja. Så. Kan du ikke fortælle os lidt om, hvad det er, du laver? Jamen, mit navn er Christian, og jeg har lige været fik en åbenbaring, da jeg svømmede, og så
var jeg sådan først i boblebad og jacuzzi, og så bagefter det, så tænkte jeg, at jeg vil gerne have en pølsemix, og så efter det, så kunne jeg mærke, at den ikke sad så godt i min mave, og så lige pludselig så synes jeg bare, at min skulder gik og led, og jeg var ved at drukne, til at den her person kom op og reddede mig, og så sagde, hey, du ligner ikke en, der hedder Christian. Så jeg tog det nummer og død, og derfor ved min nære dødsoplevelse, så har jeg besluttet mig for at blive psykoterapeut, og derfor hedder jeg Christian Succes. Okay. Og det er det, jeg vil snakke om i dag. Fantastisk. Jeg kunne bare mærke efter alt det der halløj, så fik jeg stress, og jeg kunne bare finde ud af, at jeg kunne ikke tage på arbejde, jeg kunne ikke gøre noget. Når man først kravler op af den der stress, så kommer man ikke ned igen. Nå, det er selvfølgelig rigtigt. Ja, det kender vi jo alle til. Ja. Ja, hvordan har du copet med det? Jeg har faktisk terapi bare lavet... eller noget? Ja, jeg har spist meget pasta. Tog til Volbeat-koncert. Og hvor at jeg fik lov af min moster at få min 3. sodavand. Og bagefter det, så dyrkede jeg 7 ugers dybt meditation. Altså konstant? Konstant. Jeg kom slet ikke ud af den. Der var slet ikke en tanke overhovedet. Hvad så med? Hvordan vil du gøre med et menneske som mig for eksempel? Kan du vise, hvordan du vil, hvis jeg nu vil opleve succes med det her show, hvordan skulle jeg så gøre det? Jamen, vi kunne starte i det små. Altså, hvis du var lidt nervøs inden og var sådan lidt utryg ved mig, så kunne vi jo se en amerikansk film. Det kunne være Forrest Gump eller Flopper, eller... Undskyld, hvad var spørgsmålet igen? Sinde? Hvis du nu skulle vise mig, eller... Jeg har også tænkt på, hvad gør man, hvis man gerne vil have mange penge hurtigt? Det skal jeg jo ikke spørge om. Jeg har masser af gæld. Men en ting, jeg har, det er succes. Ja, det er rigtigt. Og det koster ikke noget. Nej, det er fandme gratis, din slambot. Hvis du nu skulle vise mig, tilbage til samtalen, hvis du nu skulle vise mig nogle øvelser, jeg kunne bruge for at opnå succes, udover den her Jørgen Ørred, hvad skulle det så være? Jamen, altså, hvis du var lidt utryg ved mig som terapeut og menneske, så vil jeg sige, at vi lige kunne sænke skuldrene ned en gang, og så kunne vi... En dyb rejse. Skal du vende? Ja, for fanden. Ja. Dyb rejse. Du er på en dyb rejse, og du skal finde vej ind til kernen. Ind til succes. Succesen kommer ikke af sig selv. Du er et meget rart, eksotisk sted. Du ser dyr rundt omkring dig. Du mærker varmen. Du er i Randers Regnskov. Ja. Her. Og så prøver vi at sige 3. Tak her. Med mig. Træk vejret. Og kast. Har du succes? Lidt mere succes? Ja. Ja, vi er overhovedet ikke færdige nu. Ja, koncentrer dig til. Det er farligt. Du skal vende tilbage til Jack Delfinen. Og derfor der skal du slippe af med din allerstørste frygt for at kunne vende tilbage til de sikre omgivelser, Sindet. Ja. Hvad er din største frygt? Kig mig i øjnene. Hvad er din største frygt, Sindet? Ikke at få succes. Ikke at få succes. Ja. Kast den nu, og så flyg fra den skide i jungle, Sindet. Ja. Tak fordi jeg må være her. Så tak for det. Godt. Det var en oplevelse. Man kan se efter programmet, kan man få hans nummer, og så kan man få en session med ham. Jeg lover det. Man husker det. Godt. Efter et kort øjeblik, så vender vi tilbage med endnu en gæst. Ukendt, succesfuld person. Stay tuned. Reklamer. Jeg skal gøre det på 3 eller på nu? Ja, i hvert fald ikke på 3. Nej. Jeg skal lige tage lidt over. 3, 2, 1. Hvad laver du? Lortekjole. Jo, altså. Skyd det, Madison. Reklamer. Velkommen tilbage i stuerne og i sæderne til jer derude.
Vi er klar med endnu en succesfuld, ukendt person, som har taget sig tid til at komme ind og snakke med os i dag. Det er vi meget glade for. Esben, har du noget, du gerne vil introducere inden, eller? Esben, velkommen. Ja, velkommen til den næste gæst. Han kommer her. Ja! Jeg er brød, man! Yeah! Velkommen til. Du er dejlig at have dig her, Esben. Du må bare tage plads her. Ja, bare lad det være, vi har folk. Så godt ud, må jeg sige. Har du trænet? Wow. Hej. Hej. Velkommen til. Jeg er glad for at kunne være her. Ja, det er godt. Jeg er glad for, at du også kunne være her. Ja. Så velkommen til, og hej. Kan du introducere dig selv, og hvad du hedder? Og... Ja. Jeg hedder Brødmand. Brødest er mit navn. Det har jeg altid gået under. Men det er så blevet til Brødmand nu. Hvor må jeg gerne kigge hen? Du må kigge lige, hvor du vil. Jeg er helst i kameraerne. Og jeg har sådan en egenskab, hvor jeg kan mærke, om der er god brød i et lokale, inden jeg overhovedet er trådt ind i det. Ja, okay. Det er jeg meget glad. Det er lyden. Det kan jeg godt. Brød? Er der noget god brød? Det kan jeg godt lide at bryste mig. Ja. Fordi jeg er jo en superhelt. Ja. Nå. Så jeg kan redde folk. Med brød? Jamen, nej, men fra brød nogle gange. Fra brød? Det er kløjs. Ja, det er, fordi jeg kan jo tale med brød. Sorry. Nå, for der er noget galt. Der er noget i trofæer. Stop! For du må ikke spise den. Nå for søren. Fordi, bum, så er der er gået svamp i den nu. Nej. Nej. Og tænk, hvis jeg havde spist den. Giv ham en hånd for den performance. Wow. Det kan man blive meget syg af, har jeg hørt. Ja, du kan simpelthen brøde din krop helt ned med det, hvis du spiser svamp. I Netto? Brødhuset? Nej. Du er ikke en del af Bake Offs franchisen. Jeg synes, du stiller mange spørgsmål nu til Brødmand og hans bekæmpelses hævnerstrategier. Jeg vil gerne vide... Vi kommer for meget ind på den måde, jeg kæmper brødkriminalitet. Kunne du fortælle... Hvordan har du det i dag? Jeg har det godt, tak. Også mig. Tak. Men uden foran døren, så jeg var lige ved at få et mentalt sammenbrud. Du kan jo stable på gulvet. Eller mig. Okay. Så gør vi det her. Så er det mere at finde, fordi der er ikke mange, der ved det, men et brød har en skarp kant. Der er faktisk utrolig meget friktion i brød, hvis man vender dem rigtigt på den rigtige måde. Så er det her. Så er der ligesom en hundside og en handside, ligesom en stikkontakt. Så kan man gøre sådan her og sætte dem op mod hinanden. Så er der meget mere friktion lige her. Kan du mærke det, hvordan det er sådan der? Ja, det er spændende. Og så er det bare, mens du sidder der, så skal du bare tænke glutenrige tanker. Er der noget, du gerne vil sige her til slut, inden vi lukker ned og siger tak? Ja. Snak med jeres brød. Hør, hvordan det har det. Hvis du har glemt et stykke gammelt brød, der ligger inde i en brødkasse, så kan det måske jo godt være, at den ligger og græder lidt, den brød. Hør, hvad de tænker på, når I gør det, inden I spiser dem. Ja, og med den sagt, så vend tilbage. Vi er tilbage lige om lidt, hvor vi har fat i Nana, som er den bedste jyde i København. Se med her. Tak for meget. Altså, jeg prøver bare at lave et show, og I sådan, jeg spørger, om I vil være med, og I ødelægger det. Altså sådan, du skulle spille musik, og du, altså sådan, det var mig, der skulle se godt ud med her, og du endte med at være den, der så helt vildt godt ud. Og sådan, wow, okay, nu kan han også jonglere. Lidt. Hey, brød. Altså sådan, prøv at komme herover. Idiot. Nej. Idiot, Sam, det er Gordon. Godt. Det var vores sidste gæst for i aften. Tusind tak, fordi I så med.
Tak til vores band Esben, og tak til alle jer, der så med, både her i studiet og derhjemme i stuerne. Og husk. Er du forvirret? Så vent til næste episode af Sendet. Tak for i aften.